Stikker svin, du redder sengen som du ligger i. Du vil altid være helt til grin, futtet af et lag af benzin. Altså nummeret er jo lavet i 2003, der var mig og Liam var 24 år gammel, vi er født samme dag, så vi var begge to 24 og var jo nogle unge sataner, der bare synes det hele skulle være hardcore. Altså dengang der skulle rap ikke være så blødt som det er i dag, og også igen vi var i starten af 20'erne, så jeg tror ikke der var nogen af os, der den dag i dag kunne finde på at lave et rap-nummer, der handler om at brænde folk af. Rent faktisk var P3 også. P3 ville rigtig gerne have det som single. De var helt vilde med nummeret, ville rigtig gerne have det som single. Det tror jeg heller ikke ville ske den dag i dag, at P3 de gerne vil se et nummer, der handler om at brænde rapper af, blive single. Men altså, sådan var tiden dengang. Altså, der for de der 6-7 år siden, der skulle rap være hardcore, og det skulle være fandelig voldsk, hvor det er blevet lidt mere blødt og lidt mere melodisk, og teksterne er blevet lidt mere dybe, hvor dengang der var det meget fuck jer alle sammen, og en havde også fuck mig selv. Det var fuck det hele. Altså Stikkersvin, det er jo et af de numre, der sådan lidt, altså som så mange andre numre, opstår lidt tilfældigt. Sundsdal var blevet hyret til at lave et remix af Liams, altså LOC's nummer, De Bitches, fra hans anden plade. Og han lavede så en 3-4 forskellige remixes, og der blev så valgt et af dem. Et af dem, der ikke blev, fordi den dag Liam sådan skulle op og vælge et af de der remixes, der var jeg med. Tilfældigt, kan ikke huske hvorfor. Og så et af remixene, synes vi beatet det mega overfedt. Og står faktisk begge to og snakker om, at det er for fedt til at blive brugt til et remix. Altså det er sgu ærgerligt at bruge det fede beat bare til et remix. Så derfor så er vi sådan, det vil han fandme gerne bruge. Og jeg står sådan bagved, fordi der er mig og Sundsdal ved at lave min første plade. Så jeg står sådan, jeg gad kraftedeme også godt at bruge det der beat. Det er med et fedt beat og sådan noget. Og så står vi sådan lidt, og så bliver vi så enige om, så lad os bare lave et nummer sammen over det beat. Og nu er vi begge to var så vilde med det. Og, jamen det var cool, og det var en aftale, og vi laver en eller anden aftale om en dag, vi kan komme i studiet op i Sunds og lave det her nummer. Eller det er så en aften, vi skal lave det. Og så om dagen, inden vi skal ud i studiet om aftenen, der skal mig og Liam ud og lave noget boogie-tv. Han skal i boogie, og han skal spille live, og jeg var jo backup-rapper for ham i den periode, så derfor er jeg selvfølgelig med. Og vi sidder derude, inden vi skal på, og Liam han kunne rigtig godt lide bajer dengang, og det kan jeg jo også godt. Så han var sådan lidt, vi skal have nogle bajer, og der var ikke bajer, det var TV-byen der, du ved ikke, altså 28-60 Søborg, der var ikke nogen kolde bajer. Så Liam han fjerter en krøllet 100-mand op af lommen der, og så sætter runneren simpelthen, altså runneren på boogie-programmet, sender han simpelthen over i tanken, der ligger sådan en tank over, for nogen ligger over på tanken og henter nogle bajer. Og så okay, ham der runneren, han render over og køber bajer, så sidder vi ellers bare ude i boogie-studiet og høvler bajer. Og da vi endelig er færdige med at lave det program og komme hjem til Sundsdal, der er vi sådan rigtig godt peberet og halvvisne. Vi har fået noget inden for Vesten. Og så sætter vi os ned og skal lave det her track, og vi har jo det her fede beat. Og så sidder vi sådan, hvad fanden skal det handle om? Hvad fanden skal vi skrive om? Ja, det ved jeg sgu ikke. Kan vi ikke bare svine nogle mennesker til, siger Liam så, du ved ikke? Lad os bare svine nogle mennesker til. Der er alligevel så mange i dansk rap, vi ikke kan lide. Lad os bare svine nogen til. Ja, helt sikkert. Jeg havde jo noget udstående med Søren Strøm på det tidspunkt, og han har jo længe haft noget med PRV, og der var også nogle andre folk, vi ikke rigtig kunne lide og sådan noget der. Det var også dengang, der var verserende beef med Helt Sikkert Crew og FIP der, sådan, så vi var bare sådan, fuck it, lad os svine nogle mennesker til. Og så gjorde vi bare det, så svinede vi dem bare til. Jeg havde så nogle linjer, jeg havde skrevet i hele den her Søren Strøm beef, der har jeg selvfølgelig siddet og skrevet nogle ting derhjemme. Og jeg havde så nogle linjer, der handlede om det her, om at være stikker. Hvor jeg havde skrevet det oprindeligt, det var ikke over et beat eller noget, der jeg bare skrevet stikkersvin, du redder sengen som du ligger i. Du vil altid være helt til grin, for du vil altid være et stikkersvin. Og så kommer Liam jo selvfølgelig ind over med sin brovdenhed, og han var jo fuldstændig ligeglad med flerstavelsesrim. Jeg havde sådan en rigtig uge, og jeg lavede flerstavelsesrim. Og så sagde han bare, nej, til sidst der skal den bare sige, futtet af et lag af benzin. Og så fik vi grinerne over det, og så ja, helt sikkert, at vi sætter ild til det, futtet af et lag af benzin, sådan mand. Og så blev det bare til det, så lavede vi melodien der, stikkersvin, du redder sengen som du ligger i, du vil altid være helt til grin, futtet af et lag af benzin. Der var selvfølgelig Liam, der totalt lagde crooner-tingen på der til sidst, altså. Så
så lagde vi vores vers ned og lagde det her omkvæd ned og fik noget sang på, og så sidder vi og lytter til det, og Sundstand han sidder sådan og ruder lidt med knapperne der ved kommandobroen. Og så på et eller andet tidspunkt, der kommer han til at afspille omkvædet uden trommer på, altså han kommer til at afspille det, hvor han har muted trommerne. Og så hører vi den der første gang, hvor vi sådan hører omkvædet uden trommer. Bare den der rene, den der wow, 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 og så bare stikker svin, du redder seng, som du ligger i en henover. Og så var vi bare sådan, okay man, det her omkvæd, det fungerer bare fucking fedt uden trommer. Og så fandt vi på det der med at lave dobbelt omkvæd, hvor vi så første gang laver den uden trommer, og så anden gang, hvor trommerne de dropper ind. Og det er det, jeg synes, der sådan virkelig er essensen i det omkvæd. Det er det, der gør den hookline så fed. Det er det der med, at den sådan... At den brækker ned lige efter, vi har lavet den der... vi lavede den der bro op til omkvædet, hvor vi rapper til hinanden. Og så den måde, det bare brækker ned på, at trommerne forsvinder, og at de så kommer på igen sådan halvvejs ind i omkvædet. Det er det, der virkelig gør den der power i det nummer. Så et nummer, der er fuldstændig opstået af tilfældighed. Der er sikkert mange, der tror, at mig lige om vi har siddet derhjemme og været rigtig sure og sagt, nu skal vi bare lave en sang, hvor vi brænder folk af og har planlagt det hele til punkt og prikke, men det har vi ikke. Altså, vi var bare fulde. Jeg tror, det er et af de mest omtalte numre, jeg har lavet. Altså, hele den beef med Søren, den fyldte ikke særlig meget i min verden, altså. Jeg synes bare, han havde været lidt en idiot, og det sagde jeg så på en sang. Altså, jeg tror det fyldte lidt mere for ham og hans omgangskreds. Altså, for mig, der var det bare sådan, hey, jeg synes, du var lidt nar i den situation, og det siger jeg lige på den her sang, fordi hvad fanden, vi manglede noget. Vi manglede noget at skrive en sang om, ikke? Altså, vi manglede et eller andet, den der sang skulle handle om. Og så blev det, tror jeg, modparten blæst op til noget kæmpe stort. Det har aldrig fyldt særlig meget i mit liv. Altså, det er bare en sang. Stikker svin, du ved seng, som du ligger i. Du vil altid være helt til grin, fuld af et lag af benzin.